Og i dag skal vi lave... Hej. Og i dag skal vi lave lidt... Jeg ved ikke, hvad hedder det her? Okay. Et eller andet. Okay. Det hedder et eller andet. I dag skal vi lave et eller andet. Det bliver virkelig sat. Grøn fod. Blå hånd. Lilla fod. Hvad er det for? Hvad sagde du? Hvad var det? Hvad er det? Er det den eller den? Er det red? Er det ikke, når det er brown? Red foot. Nej! Hvor var det den her så? Har jeg tabt? Au! Nej! Sig dit navn. Tør jeg ikke komme på YouTube eller hvad? Sig dit navn. Okay, så siger jeg ikke det. Elias! Han hedder det samme som mig, drenge. Men måske det er ham, der har filmet endnu. Hvad blev det? Red. Kan du ikke snart? Jeg er på det! Er det ikke det? Au! Nej, red. Foden. Fod. Hey! Nej! Du har ikke kommet på kamera. Jo, jeg gør. Undskyld, du er ikke med vilje. Okay, vi tager en gang til. Den her gang håber vi, det går bedre. Hej! Nej, du. Jo, er vi i gang igen? Det er vi kraftedeme i orden. Og vi er ikke begyndt på en ny vel. Vi kan ikke stoppe den. Hvorfor?